Jeg går til Jysk Kanal, min navn er Igor Stugnal, her har vist 3 toget. 50, 6, 3. Røde dør. 59, 6, 3 og røde dør. Og 52, 6, 3 og 50, 73. 54, 73 og 52, 73. Med røde dør. Mit navn var Dag Egger og Stukkanal. Husk at smide den video op og like. Ellers så ses vi bare i næste video herfra. Aarhus Banegård året 2020.